Hej. Hej. Jeg hedder Søren, jeg kommer fra kommunen, og vi har i de sidste 25 år holdt øje med dig. I den tid har du mistet 5.123 chipsposer. Forlagt 1.635 pizzaæsker. Og glemt 3.644 plastkrus. Hudli hud, var Claus. Alt det vil vi mægtigt gerne levere tilbage til dig. Så hvor vil du have det? Hvor vil jeg have det?